Velkommen til Varde, den gamle middelalderby fra kong Svends tid, der er vokset op omkring et vadested i Varde Å. I dag er Varde en moderne centerby med et bredt udvalg af vuggestuer, børnehaver og moderne skoler med et højt pædagogisk og elektronisk niveau. I et af byens grønne områder finder man campus, et alsidigt uddannelsescenter, der omfatter 10. klasse, gymnasium, handelsskole og handelsgymnasium. Byens tætte kontakt med naturen giver attraktive beboelsesområder for såvel ejer- som lejeboliger, samt rig mulighed for nye udstykninger. Og selvfølgelig byder Varde på et alsidigt restaurant- og cafémiljø på byens pladser og torve, som oser af liv, hygge og historisk atmosfære. Og ikke mindst et dynamisk handelsliv med mange velassorterede detailbutikker. Flere steder på byens gavle har byens fantasykunstner Otto Frello sat sit umiskendelige præg med farverige og fantasifulde dekorationer. I det grønne Arnbjerg-anlæg kan man gå på opdagelse i en miniaturekopi af det gamle Varde. Minibyen er opført i størrelsesforholdet 1:10 og er en rekonstruktion af byen, som den så ud omkring år 1860. Arnbjerg-anlæggets friluftsscene danner ramme om det årlige sommerfestspil. Syvkanten, der er en af Danmarks største amatørteaterscener, byder her på festlige og stort opsatte forestillinger af høj kvalitet med både amatører og professionelle skuespillere.